Hos Zenva der sammensætter vi altid individuelle forløb hver gang. Og det gør vi, fordi ingen leder eller virksomhed er ens. Der er der nogle kendetegn, som altid går igen. Vi starter altid med at sætte os ned, hvor vi mødes og få indsigt i de behov, ambitioner og målsætninger, du og din virksomhed har. Dernæst så kommer vi 360 grader rundt om virksomheden, hvor vi kigger på, hvor er udfordringerne, og hvilke muligheder ligger der, som ikke er udnyttet. Det får vi indarbejdet i de holdbare løsninger og eksekverbare handlingsplaner, som vi efterfølgende udarbejder, som skal realiseres. Så ruller vi i fællesskab ærmerne op sammen med dig, hvor vi yder dig støtte undervejs i processen, når der skal eksekveres, til vi når frem til i fællesskab at se resultaterne og dermed frugten af de indsatser, vi har udført. Alt sammen noget, så du kan føle dig hjulpet og støttet i hele processen fra start til slut.